Hej til og velkommen til Nerf Now. Her i dag, der skal jeg egentlig bare fortælle mig selv, og ja. I vil nok lægge mærke til, at når I ser den her video, er der måske logo og sådan noget. Det er jeg ved at få lavet, og ja. Så det kommer. Jeg ved ikke, om det er den når I ser den, men det er lige meget. For den er der ikke lige nu, men den kommer snart. Så ja. Jeg hedder Rasmus, og jeg er 9 år. Og jeg er snart 10. Vi kommer til på den her kanal, kommer vi til at lave mega mange reviews, især fordi det er december måned, så jeg får ret mange gaver. Fordi at jeg har fødselsdag lige efter jul. Jeg har fødselsdag den 28. december, så jeg får sådan dobbelt op på gaver. Ja. Og så kommer der kommer alt muligt, så kommer der måske også nogle Nerf Wars, og der kommer sgu det meste, vil jeg sige. Der kommer også sådan noget med, hvad fanden er det hedder, sådan nogle videoer, hvor jeg er ude i skoven, eller et eller andet. Der kommer i hvert fald noget. Et eller andet, hvor I finder på en eller anden historie, eller et eller andet, et reviews med nogle Nerf Guns. Ja. Jeg elsker fucking Nerf Guns, og de er så fucking seje. Så Nerf Guns, det er faktisk primært fucking lækkert. Det er det sejeste i verden. Ja, så er det lagt. Men det var egentlig bare en hurtig update, og der kommer helt klart noget mere Nerf. Så jeg tænker, siger bare hej. Bye.